Hey alle sammen, Greenstorm her med noget survival games. Et nyt game og en ny chance. Det er, jeg kan ikke huske hvad mappet det hedder. Det hedder vist Zone 85. Mega fedt map. Det er også det map hvor jeg kender allerbedst kister. Så vi tager ikke midten den her gang. Vi går ja, alle gik bare for midten. Vi går herover. Så den her vej her. Så er vi et lille skridt foran alle de andre. Der er et våben. Nej. Thank you. Okay, ham den skal dø. Oh, good stuff. Good stuff. Sådan der. Sådan der. Okay, fin start. Nu har han da sikkert noget derude. Han er kun nået ud til den ene båd. Men der er ingen, der siger, at han kan nå den anden, for det er nakke ham. Han får i hvert fald en glædelig overraskelse. Og da han kommer ned fra den der båd der. Faktisk den jeg gik for. Nu skal du dø, guy. Holy shit. What the fuck, har han ikke taget dobbeltchesten? What the fuck? Har vi en stick? Oh, diamond sword, come to me. Come to me, come to me, come to me. Diamond sword, diamond sword, diamond sword. Okay, to the middle right now. Nej, vi skal faktisk bare til fyrtårnet. Jeg tror faktisk det var rimelig dumt at du ikke tog den kiste. Fordi at ja, du skulle være den heldige vinder, hvis det var. Well, whatever. Lige meget drop ham der. Fuck ham. Okay, vi går under skibet. What the fuck? Okay, vi har en båd. Go, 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 go. Eat my golden apple. Nej. Nej, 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 nej. Okay. Go for the diamond sword. Okay. Fuck, der er allerede en hop. Fuck ham. Nu bliver vi nødt til at gå ud igen. Lad os bare gå for midten. Holy shit. GG. Shit, det der, det var fandme tæt på. Okay, thank you, armor. Fuck, tak for hvad du for mig, armor. Og ikke mindst stone sword. Okay, nu skal vi have det diamond sword, fordi at det her det er virkelig et OP game, hvis det er at det er virkelig lykkes det her. Okay, der er ikke nogen der. Der er ikke nogen der, nej. Tak. Okay, diamond sword for the win. Hvor er du stik? Okay, sådan der. Diamond sword. Okay, sådan der. Jeg tror også lige vi skal brænde nogle af vores ting. Fordi det vil være ret rart. Har vi en jernsko? Jo, vi har sgu da jernbukser.
Nu spurgte jeg egentlig om sko, men det er lige meget. Okay, vi er rimelig godt gearet nu. Vi siger også bare lige have nogle sko. Holy shit. Okay, men vi har i hvert fald kill, og det kan man altid tage med. Hvad fanden er det? Wow. GG. Vi skal lige brænde nogle af hans ting. Vi brænder lige noget af alt det her stof her. Skal vi sådan der. Sådan der. Oh. Vi brænder lige alt det her stof. Okay, sådan der. Yes. Holy shit, vi har nakket 2 backstabbers indtil videre. Så det er rimelig fint. Selvfølgelig havde jeg også et diamond sword, fordi så havde jeg nok næsten været dead. Det har i hvert fald været svært nok ham der, hvis det var, jeg havde et stone sword, men det er lige meget, men bare til mulighederne, som de kommer, og ja, fik vi så en ingot mere. Hvad sker der lige for alle de ingots? Oh. Men let's get ready. Vi kan lige hurtigt kigge om ham, der han havde et G-æble. Fordi hvis det var, så ville jeg blive rimelig glad. Sådan der. Big potato. Yes, GG for the win. Yeah, let's get ready for the deathmatch. Fordi det her game her, eller det her map her, det er nok det, jeg kommer til at record allermest på, og inklusive Demon Sprees. Fordi det er virkelig bare nogle awesome map. Der er mig og en anden, eller mig og 2 andre faktisk. Så må vi bare stadigvæk ikke købe de team, fordi det kan altid ske. Det ligner bare ham derovre der ved fyrtårnet, da han var alene, så lad os satse på, at de er alene. Okay, lad os se her. Okay, godt, vi er ikke i midten. Let's go for that, dude. Ja, du har diamonds, hvad ved det. Okay. Han går efter ham der, det ved jeg. Okay, kan vi tage ham? Okay, vi fik ham bowshot. Der er du. Der er ham der, den anden dude. Venter bare lige til ham der. Holy shit, han har enchanted det, oh my god. Okay, vi skal lige mange. Okay, alle har diamond sword her i deathmatch. Holy shit, hvor er der vand? Okay, der fik han mig, det var rimelig godt lavet. Okay. PG. Den hoppede jeg ikke på. Ej, what the fuck? Ej, shit. Fuck. Det skal nok gå, drenge. Vi skal nok vinde. Okay, vi løber bare lige lidt. Lad ham lige bruge hans arrows, og så æder vi. Du skal ikke hele tiden bruge flint and steel, din nar. Kom her. Fuck dig. What the fuck? Nej, nej, fuck. GG. Ikke igen. Nej, what the fuck. Fuck, vi kunne godt have nakket ham. Men det er lige meget, det var et fint game. Ja. Vi ses i næste episode. Husk, lad os subscribe. Det var fandme bare uheldigt, at vi ikke vandt den her. Han var godt nok god med den flint stil. Altså, jeg dummede mig rimelig meget. Men ja, vi ses i næste episode. Og ja, ja, det er stadigvæk til at ske. Ja, vi ses.